Mit navn det er Anders Hansen. Jeg stammer fra en familie af rakkere fra Nørager, og derfor blev jeg kaldt for Nørager-smeden. Jeg var en af de mest berygtede røvere fra Rold. Jeg tog blandt andet på rov sammen med Bettefanden, men det var mig, der havde musklerne. Faktisk så prøvede det lille bæst at snyde mig en gang, men den går bare ikke. Vi fik ham lokket med ud på heden, og da han så satte sig ned for at lave stort, fik han et klap af stokken, og så bandt vi ham. Så kunne han selv finde hjem med røven bare godt smurt ind. Men da de endelig fik ramt på mig, der blev jeg dømt for hele 29 anklager. Men sådan gik det jo for alle røverne.